Rigtig mange hunde de lider af øreproblemer. Det er ofte fordi, der ophobes for meget ørevoks i ørerne. Nogle hunde de lider af en hudsygdom, som giver problemet, og som også giver for meget hudfedt på kroppen. For meget ørevoks det kan give øreproblemer og øregangsinfektioner. Og derfor er det en god idé at holde øje med sin hunds ører. Har man en hund, der har fine, sunde, raske, rene ører, der ikke lugter, så er det fint. Men har man en hund, hvor man kan se, at der kommer ørevoks, og hvor det begynder at lugte lidt, så skal man være opmærksom. Og her kommer ørerensningen ind i billedet, fordi ørerens kan forebygge infektioner, hvis man får fjernet noget af den her for meget ørevoks, så kan man undgå, at det udvikler sig til infektioner. Målet med ørerensningen er at få renset hele den ydre øregang. For at det kan lade sig gøre, så skal man fylde hele øretrakten op med ørerens. Så det er en slags flushing, man laver, og man skal ikke forveksle det med at dryppe øret. Når man har fyldt hele øretrakten op, så masserer man her på siden af øret, for så får man den her ørerens til at hvirvle rundt nede i ørekanalen, og dermed får man opløst den voks, man gerne vil have op. Når man er færdig med det og har masseret i 1 minuts tid, så tager man sit vat og tørrer efter her. Man skal ikke ned i øregangen med noget for at tørre det op. Når hunden lægger sig ned på siden efterfølgende, så vil ørerensen flyde ud, og man kan tørre det yderste herop af øret rent. Lad os demonstrere ørerensen på Gaia. Gaia her er en allergihund og har brug for forebyggende ørerens en gang om måneden cirka. Øreflappen løftes op, ørerensen holdes lodret ned mod øret, og jeg trykker på flasken. Her ses det tydeligt, at væsken løber ovenud, og det er et tegn på, at vi har fyldt øret helt op med ørerens, og det er meningen. Så masseres der let her på siden i et halvt minuts tid. Det må også gerne sidde der lidt længere. De fleste hunde, der ikke har en øregangsinfektion, men som bare har ører, der skal renses, fordi de er lidt beskidte og måske også klør lidt, de synes faktisk, det er behageligt, hele den her procedure. De hunde, der har infektioner, der er det lidt en anden sag. Der skal man have behandlet infektionen samtidig med. Det vil dyrlægen instruere i og vejlede i. Så har vi masseret øret, og voksen er begyndt at løsne sig nu. Der er jo også aktive ingredienser i selve ørerenseprodukterne, der får voksen til at løsne sig. Og så tørrer jeg forsigtigt efter. Nogle hunde kommer der meget beskidt snask ud, og andre kommer der bare lidt. Det kommer an på, hvor slemt det er. Det er bare lige at komme derned til, hvor min finger kan gå og rense i yderområdet her. Det var godt.